Jeg ser det ikke. Mit problem er sådan. Wow, Niklas. Hvad? Har du sat lava i vores spawn? Jeg har ikke sat lava. Niklas. Jeg har ikke... What the fuck har du lavet, man? Hvorfor ødelægger du alting? Hvad har jeg lavet? What the... Hvor fuck... Når man sætter set home, så kommer man... Hvad fuck har du lavet? Så kommer man hvad? Dude. Hvad laver du? Hvad laver jeg? Hvorfor gør du det der? Hvorfor dræber du mig? Hvorfor er du så dum? Du er så fucking led. Hvorfor dræber du mig? Ja, hvad tror du? Jeg skulle da bare aftage afmærkning til. Hold nu kæft, hvorfor er du så fucking led? Hvorfor har du taget mit sværd? Du er så dum, det er jo helt vildt. Hallo din hamka, jeg har ikke gjort en skid nu. Niklas, hvorfor gør du det her? Hvorfor dræber du mig? Niklas, forsvar mig. Jeg forsvarer dig ikke. Hvorfor gør du det der? Hvad har jeg gjort? Du fucking... Hvad tænker du overhovedet? Hvorfor dræber du mig? Ja, hvad tror du? Hvad er dit grundlag for fucking at ødelægge alt, hvad jeg har brugt tid på, og andre har brugt tid på? Hvad? Fordi jeg nakkede mig, og jeg vil ikke tilbage til mine ting. Hold nu kæft. Der var ikke nogen, der nakkede dig, Niklas. Emmy. Emmy, prøv at gætte, hvad Niklas han har gjort. Hvad han gjorde? Han har smadret vores hule. Jeg har ikke smadret den. Hold nu kæft, Niklas.